Hej unger, i dag der skal vi på GeoGebra og arbejde, og I starter med at gå på Google, så skriver I GeoGebra, trykker Enter, og så kommer den ind her, og den som I skal kigge ind, den I skal klikke ind på, det er den der kommer først, men for en sikkerheds skyld, så lige tjek at der står 3 gange www.geogebra.org og Classic. Så GeoGebra klassisk, det er den øverste her, I skal vælge. Så kommer I ind, og så har I jeres tegneflade herovre til højre. Den kan I gøre større eller mindre hernede på zoom ind eller ud. Herover der har I et felt, der skriver, hvad for nogle punkter I laver, hvad for nogle linjer og sådan noget. Det kan I godt gøre lidt mindre, hvis man synes, man lige vil have lidt mere plads at tegne på. Heroppe er alle jeres knapper, alle jeres muligheder. Denne her, hvis man trykker ind på en af knapperne heroppe, så kommer der ligesom en menu ned. Og denne her, den er meget god at kende, fordi at den sidste man har trykket på, det er så hele tiden den, der er øverst. Så hvis man bruger meget af de samme, så er det dem, der ligesom er som en knap. Men nu tager jeg lige flyt tegnefladen, fordi den er faktisk meget god i forhold til, hvis I vil kunne flytte lidt rundt på denne her tegneflade, hvis nu I skal være alt efter hvad for en kvadrant, det hedder de 4 kvadranter her, hvad for et de skal være i, så kan man flytte rundt på dem. Pilen her, flyt, det er hvis man skal hive i nogle ting, det kan jeg vise jer bagefter. Og punkter, så er der forskellige punkter. Nogle af dem er meget svære, end vi lige skal bruge lige nu, men man kan i hvert fald lave sådan nogle punkter, som man så sætter her, og der kan I se herovre til venstre, at i denne her, med input, der kommer den og skriver den, hvad er det koordinatet er for de punkter, I har lavet. I kan lave nogle forskellige linjer heroppe i den næste menupunkt. En linje, der ligesom går igennem 2 punkter. I kan lave et linjestykke, der slutter ved de 2 punkter, I laver. Et linjestykke med en given længde, hvis I får at vide, at I skal lave en trekant, der har bestemte mål, så kan man ligesom bruge de her linjestykker, man ved, der bliver ved med at have samme længde til at lave den. En halvlinje, som ligesom kun går igennem det ene punkt, men stopper ved det andet, og så videre. Nu prøver jeg at lave et linjestykke, så sætter man ligesom den ene prik, og så kan man se linjestykket, så spørger den om, hvor skal det linjestykke så slutte hen? Om det skal slutte her. Okay, og så skriver den herover punkterne, og hvor lang linjestykket er, og så videre, så man behøver ikke selv at måle det, det gør den for en. Så der er alle mulige, og der er alle mulige polygoner her, det er jo sådan nogle trekanter, firkanter, femkanter og så videre, ikke? Hvor den måler her. Så skal vi se, det kan være, at man vil have et regulært polygon. Det betyder, at alle sider og vinkler er lige store. Så vil den sige, okay, vælg 2 af punkterne. Og så siger den, okay, hvad skal det være for et polygon? Skal det være en trekant, en firkant, en femkant, eller skal det være en syvkant, måske vælger jeg. Og så laver den det selv ud fra de 2 punkter her, så sætter den resten af punkterne ind. Og det vil faktisk være ret svært selv at lave et regulært polygon, en regulær syvkant. Men det kan den lave for os, og herover kan I lægge mærke til, at den skriver alle tingene. Denne her pil forresten med at flytte ting, den er faktisk meget god at kende. Det er, hvis man får lavet et eller andet forkert, så kan man lige flytte rundt på det. Og den her, den er lidt svær at flytte på, fordi så ændrer jeg jo polygonet. Men så kan jeg flytte hele polygonet, så bliver det ved med at være et regulært polygon. Så det er simpelthen bare at gå i gang med at lege og lave alle mulige ting og sager herinde og afprøve det. Det er den bedste måde at lære det på. Så god fornøjelse. Hej!